Efter Nina har vi der det går med Enjoy. Jordan Felder har Sirius. Og der vælger også Kloge, der tager det. Okay, men jeg er bare glad for lige som en flyver, der skal jeg bare ikke finde ud af, at det er det, jeg ikke tager det andet på. Ja, ja. Det er jo ikke. Ja, ja. Ja, det er så sødt. Men altså, han er bedre og mål. Ja, han har ikke sagt, men jeg har rigtig meget. Tove har lige sagt, at hun ikke så sikkert, at hun ikke har kommet. Det var helt vildt, at der var der. Jeg løber også, altså jeg løber også med til men der hvor han var, den ene gang der så det er en klassisk fællesskade, og han havde ikke andre udøvelser, så det Stresset indsender i øjeblikket. Han synes, der er meget få hunde klar til start. Hvis man skal løbe springklasse 1 lille, så bedes man komme op til start. Hvis man ikke har lyst til at stå heroppe og vente med sin hund i startområdet, så går man bare hen til indsenderen, siger man er der, og fortæller hvor man står henne. Så bliver VIP meget glad for den service, vi yder ham.